I skal huske på en ting. Der kommer et meget kraftigt lys, som er... I må kigge her. Det skal man helst ikke kigge direkte ind i, men man kan godt skele der. Jeg kan bare stå sådan her. Godt. Nå, men jeg har ikke prøvet... Hvad sker der, hvis man kigger direkte ind i det der lys der? Så skal du nok prøve at lade være med. Ja. Det er meget, meget forskelligt. Nogle gange går der 20 sekunder, andre gange går der 3 minutter. Men det er kun en patron i 3 minutter, Mark. Tak. Det ved jeg, tror. Lige så du hælder det der i, det skal jeg allerede. Nej, det er det, jeg lige skal tage. Det er meget opsigt. Nå! Nogle gange skal det sådan, hvis vi sommer, der kan gå der. Nå, hvad siger I til det? Skal vi prøve? Yes. Så lad os gå på vej. Bare ryk sådan lidt tilbage, måske. Så ryger det hele åbent. Er I klar? Ja. Vi er klar på ret. Nej, nej, nej. Lige hvad, tage det sammen. Så skal I bare vente. Der er godt for lang tid. Hvorfor skal I ikke helt ned? Hippa, det gør jo ikke noget. For helvede. Jamen Hippa, så gå ud. Hvad er der for styr? Der kan godt gå lang tid, hvor der skal noget. Nå. Vi venter bare. Så. Oi. Der springes. Det er altid en fysik, men det er rigtig fint. Se, så det vi satser på er varmen fra den. Ja. Nej, hvor fedt. Wow! Shit, når der er... Lad os se om lortet... Fuck. Helvede. Jeg kigger bare på en telefon, det er meget nemmere. Hold da ikke. Det bliver sådan en god bordbombe. Ja, ja. Min skærm flimmer helt. Min flimmer hovedet ikke. Hvorfor siger du øv? Ja, nytår er slut. Nå. Åh, var det fedt. Hvem henter